Jamen, vi har fået en dødningehovedet abe, en han, og han er kommer fra en fransk zoologisk have. Men det er simpelthen en ny han, vi har fået, og det skal til en gang imellem. Vi skal have noget nyt blod ind i flokken, for at vi ikke risikerer indavl og sådan lidt af hvert. Så ham skal have ind i sygestallen nu, så han lige kan få lov til, ikke fordi han er syg, men bare så han er lige i karantæne, indtil han kan komme ud til de andre ude på abeværen. Så det er der, vi er hen til mig nu. Ja, nu lukker jeg ham op, så han kan få lov til at komme ud, så han ikke skal bruge et sekund med den her kasse her. Og jeg tror, som jeg siger, at han skal ikke bruge al sin tid i den her dunkel lille rum her. Det er kun lige for at få overstået hans karantæneperiode, så skal han selvfølgelig ud og gå med resten af flokken derude, når hans karantæne er overstået.